Folkefangelsen har godt nok været sløj i år, hva'? Skjorten er strøget, tungen er på glød. Vi skal sejle med en færge til en solskinsø. Ja, du kan glæde dig til at stå pisse meget i kø. Virksomheder bestikker mig med alt. Øslæg, bolsjer og nedermælk stand. Det er så svært at navigere rundt i og fange sig en bajer uden at få en flyer. Det rammer, det er mega stramt. Mist overblik, håber det fra en varm. Jeg ser dem alle i aften på toga og direkte ind til morgenyoga. Vi er Allinge, politikers mediely. De lavede i går med et indrigsfly. Det er jo pisse nemt at komme hertil. Der er også plads til dig, hvis du altså vil. Vi er til folkemøde for gratis bager på folkemødet, der hvor folket mødes. Jeg drak mig stiv i nat, nu til pensionsdebat. Folkemødet, folkemødet. Er her mest for private network. Seriøst bare tage toga og twerk. Kunne nemt tage pokalen til det af min debat. Kunne tage dig en miljøreform og udbytteskat. Tag det slips af, du er jo ingenting. Men jeg har jo 500 plus på LinkedIn. Du har jo aldrig helt fattet gamet. Tror du seriøst, du kan vende systemet? Jeg afbryder, når jeg demonstrerer. Synger slagsang, der hvor mange kopierer. Jeg gør en forskel. Ikke en skid. Hvad gør I selv? Det er der ingen, der ved. Er her ikke for at tage en slapper. I finder for eliten, mens I står og klapper. Vil bare til en talk, søger en blik, så længe jeg er enig. Ellers skal jeg ikke politisk festival. Nu har jeg hørt mit kald. Folkemøde, rød og blå, der mødes. Hvor krøllebølle bor, er der nu plads til bord. Folkemøde, skål Sofie Løs. Hvor end jeg går hen, møder jeg en ven. Og for fanden, der var højning her igen. Statskundskaber efter Emmer. Troede vi skulle have os nogle nye idealer. Da de kom frem, var der store visioner. Men jeg løb ind i køen til demonstrationer. Vi strandede her på Klippeøen. Flixbus til Sverige og færge over Østersøen. Jeg er så langt væk fra mine faste rammer. For bare ende i det samme mikrokammer. Gemmer mig blandt Folk, der lytter til en kryptoprædikant. Skal snart hjælpe os til lyden af en traktor. dine råd og børn, jeg ikke magter. Pat op på klipper, jeg drøber svæv. Selv med fyret på til fred og røv. Barberer min krop fra bunden og op. Klar til at fuck mig way to the top. Det er sidste sejr som til en moderator. Til bingo med alle tre parter. Der er 10 milliarder byråkrater. Tager til København, det skib vi de starter. Folkemøde her til byen. Elitær fest på statsbestånd. Klar vi er indsatsen og med på bagscenen. I revyen, statskonceptsrevyen. Så flot kostymen syr, et ekstra flot gebyr. Styr skuden, kunne ikke klare suden. De fleste største held har købt et gigatel.